Den 15. juli 1980 lyder en kæmpe eksplosion fra det nordøstlige København. Med en lyd så øredøvende, at den kan høres flere kilometer væk, er Dansk Sojakagefabrik eksploderet. Fabrikken, der udvinder madolie fra sojabønner, står i tykke flammer, og radioavisens reporter oplever det hele fra Falks vagtcentral. Ambulancer og brandkøretøjer helt fra Køge og Roskilde blev sendt til brandstedet. Her fra vores udsigtspost på 4. sal i Falkhuset kan vi stadig til alle sider se blinkende udrykningslygter, og der kører stadig udrykningskøretøjer frem og tilbage mellem stedet. I øjeblikket har man ikke noget rigtig realistisk indtryk af, hvor mange kvæstede der er, men Falk oplyser, at mange er blevet bragt til hospitalerne med forbrændinger og forgiftninger og røgforgiftninger. Og der er også en del tilfælde af chok.